psykoterapeut. Jeg er også familieterapeut. Og jeg har arbejdet som selvstændig psykoterapeut i mange år efterhånden. Jeg har mange grupper, og jeg elsker at arbejde med grupper. Jeg har nu uddannet mig som systemisk opstiller, familieopstiller. Som sagt arbejder jeg jo som psykoterapeut og har mange individuelle klienter og par og familier. På en eller anden måde så kan klienterne komme meget hurtigt ned i nogle dybere liggende lag med opstilling, også selvom det er det bare er individuel opstilling. Så for klienternes vedkommende er det jo rigtig dejligt, at det går hurtigere, kan man sige. Og for mit vedkommende så er det et fantastisk redskab, som jeg supplerer med. Det er jo ikke kun det, jeg bruger, men det er ofte det, jeg tyr til i mange forskellige sammenhænge. Jeg kan godt fortælle om en oplevelse, jeg selv har haft, der virkelig har haft betydning for min udvikling. Jeg har gået i psykoterapi i årevis, en menneskealder nærmest, men har egentlig aldrig set sammenhængen med, at min mor hun var krigstraumeoffer. Hun gik på den franske skole under 2. verdenskrig og blev bombet. Og jeg synes godt nok, at jeg har haft en underlig, meget, meget lukket mor hele mit liv. Og det har jeg simpelthen gået i terapi med i årevis. Og det fik mig altså ikke til at tilgive min mor. Indtil at en opstiller simpelthen tog mig ind på gulvet. Og så fik jeg bearbejdet, eller jeg fik set på, hvad det var for et liv, min mor hun havde haft, og hvilken påvirkning det her traume havde haft på hende og hele hendes liv. Og pludselig så blev jeg fuldstændig blød. Det var også som at ligge i min mors arme. Jeg blev simpelthen lagt ned hos den repræsentant, der var min mor. Og jeg lå bare og græd som et lille barn, og min mor holdt om mig, og som hun aldrig har gjort, mens hun levede. Så det var virkelig en fantastisk oplevelse, som jeg kun kan anbefale andre at opleve.